Skæbnerne i Superligaen. Premiere i dag i Cannes på den danske dokumentarfilm Armadillo, der går usædvanligt tæt på de danske soldater i Afghanistan. Armadillo er opkaldt efter en af lejrene i Helmand-provinsen og følger de danske soldater i 3 måneder. Dokumentaren viser ifølge instruktøren et meget råt billede af den danske mission. Filmen vil måske, eller vil sandsynligvis for mange være chokerende, fordi den er brutal, og den er, eller den skildrer en brutal virkelighed, og den er voldsom, og vi ser døden konkret. I filmens mest barske scener ses de danske tropper i intens ildkampe, og 5 sårede talibanere bliver dræbt. Forfatteren Carsten Jensen er en af de få danskere, der allerede har set filmen. Han mener, den kan ændre danskernes holdning til krigen. Vi er ikke vant til at se os selv på den måde. Vi er ikke vant til at se os selv myrde løs på andre mennesker. Og oven i købet lave vittigheder om det, smide rundt med lig, prale af, at vi har slået nogen ihjel. Armadillo får premiere i Danmark den 7. juli. Og i nyhederne kl. 19 spørger jeg oberst Henrik Sommer fra Hærens Operative Kommando, hvad forsvaret siger til filmen. Kritik af Nationalbankdirektør Niels Bernstein efter det er kommet frem, at han sidste år var på en forretningsrejse, der kostede